Hvad så YouTube? Ja, hvad så? Hvad så? Og vi spiller en parkour episode med mange. Hvad er det her? Okay, hop op på den. Jeg er ikke bare sej. Sexy. Åh, jeg faldt. Okay, prøv at trykke på reset. Måske hjælper det. Nej. Åh, Mikkel, det hjælper faktisk. Der står en mand og skriger. Hvad? Australien. Du trykker 1 og højre eller venstre klikker. Så dør man. Og se, kig bag dig. Fuck dig. Mikkel, vent på mig. Jeg er mega dårlig på parkour. Og kan du huske den her? Mikkel, du skal vente på mig. Eller Mikkel, eller du skal vente. Oh shit. Ja, ikke mand, der var så meget. Okay. Måske er jeg lidt dårlig nu her. Sådan. Det er så læst. Okay, kom så. Videre. Jeg tager venstre side. Du tager højre. Skills. Jeg hader bare stiger. Jeg er mega dårlig til dem. Mikkel, på lørdag, så skal vi spille totalt meget med bare game det her, jeg ved ikke, game. Sådan, og så op, og så hop. Og du døde, kunne jeg høre. Og du døde, jeg faktisk. Og så faldt min hoved ned. Ja, det kunne jeg se. Så hvis det kunne jeg. Og så op. Fuck, det er så godt. Ja, det så mega godt ud. Okay. Jeg starter med ham. Okay, det der, det gav bagslag, Mikkel. Det gav bagslag, siger jeg. Bagslag. Okay, Mikkel. Bag mig. Mikkel. Jeg har lidt svært ved at se, hvordan jeg skal komme videre her. Mikkel, jeg står. Jeg er Indiana Jones. Jeg står på luften. Jeg er Indiana Jones. Nej, jeg er Gud. Og jeg faldt det. Hvad? Har du lige klart den? Kom nu, Mikkel. Kom nu, Mikkel. Og hvad så? Se, jeg kan udgive med det samme. Mikkel, du kan godt. Okay, jeg skriver lige dernede. Kom. Så, nej, du klarer det. Kom så, Mikkel. Så, Mikkel. Okay, jeg pauser lige YouTube. YouTube, vi kommer videre. Kom så, gå over. Ja, vi er Indiana Jones. I den der film der. Døde du? Ja, bare midt over. Se, Jeg kan bare videre. Men jeg skulle ikke se mig, at vi kan optage sammen i dag, fordi jeg er lige
Mikkel, den har du virkelig svært ved. Den er mega svær. Prøv lige at komme og se. Prøv lige at se, hvor svær den er. Prøv lige at se her. Prøv lige at komme og se. Prøv at se og gå over her. Det er mega svært. Oh shit. Du er mega langsom, Mikkel. Det er klart, men lige hvad? Sig mig ikke, du tog vel. Rushing, it's fake, yeah, I ain't like rushing, you know. Okay. Kom så, Mikkel. Hvor fanden er du? Australien er sgu da ikke stor. Der kom videre, godt så. Videre. Du skal op ad træerne. Op ad træerne, op ad, op, øverst op på træet. Jeg vil helt ud til den lange stang. Fik du den. Kommer du? Ja. Jeg stopper. Mikkel, jeg elsker dem. Der er sådan nogle ting, dem så heroppe ovenover mig. Jeg elsker dem bare. Det er sådan noget, hvor man skal gætte sig frem. Han kom op. Kom så. Fedt nok. Okay, Mikkel, vi skal lade lige på den hvide der. Det gør jeg. Jeg fandme sig ikke. Kom så. Må kæft, det bliver smukt. Så flyt dig da! Jeg elsker bare at hoppe over dig, Mikkel. Du er så stor og fed og tyk. Sig mig ikke, du er død. Godt, du er ikke død. Jeg er blevet rigtig god til dem her. Ja, når du taler sådan. Sådan, jeg klarte det, mand. A good day to die hard. Døde du seriøst, Mikkel? YouTube, jeg tror, vi skal holde en pause. YouTube, det var en 60 sekunders pause. Nu går vi videre. YouTube, vi skal til at stoppe på episode 1, men vi er straks tilbage med episode 2. Okay, og nej, de skal lige se, hvordan jeg danser her. Okay, YouTube, ses. Og det her, det var episode 1. Vi ses i episode 2.